Drenge, I træner med på førsteholdet her i opstarten. Hvordan har det været? Det er rigtig stort at få lov til. Det er noget, man har drømt om. Og nu er man lige lidt tættere på det, man rigtig gerne vil. Så det er dejligt. Hvad har I fået ud af det indtil videre? Jamen, jeg har fået en masse ud af det. Nu har jeg været heroppe et stykke tid, men jeg lærer for hver dag, der går. Så vi får en masse ud af det. Tempoet er højt, og humøret er højt, så vi lærer. Mikael har trænet mig fra dag 1, så længe jeg har været her. Midtbanespiller som central midtbanespiller som har lidt af det hele, som kan få en god udvikling ved at træne med bedre spillere. Og så har han jo spillet mange kampe i Champions League for U19 og spillet på reserveholdet. Jones har kommet mere hen ad vejen, for at sige det sådan. Fået lov at træne med i perioder, og så har han trænet med U19 i perioder, men nu efter jul så har han været fast med, og så tager vi nu med på træningsvær. Måske den spiller, som har gjort det største indtryk i Champions League-kampen, jeg har set med sin intensitet og vildskab. Og, spiller, som er spændende at følge, så får vi se. Det er i tidlig fase begge to, men det er spændende at se. Og der er måske nogle fans derhjemme, som godt ved, hvem du er. Mikkel, du har jo spillet Superliga og fået din debut på første holdet, men Jonas, prøv lige at sætte nogle ord på, hvad for en type spiller du er. Kraftfuld spiller. Spiller med fart. Fin teknik i forhold til min størrelse. Dygtig hovedspillet. God afslutter. Og hvad betyder det for din udvikling, at du træner med her med førsteholdet? Jamen altså, jeg får lidt mere erfaring og bliver lidt hurtigere vant til tempoet. Det er forhåbentlig skal op og spille med på et eller andet tidspunkt, så det er rigtig lærerigt. Hvad kan de bruge sådan en træningslejr, som de skal med på til i deres karriere og deres udvikling? Der får du jo se. Får du jo måske nogle minutter på banen i en kamp, og i tillegg til at du får træning både fysisk og taktisk, at du får være med på det og blive en større del af gruppa. Det er altid lidt sådan sammensveisende, heter det på norsk, at man er sammen over tid og bor lidt op på hinanden, og da bliver det en endda større del af integrationen. Hvad forventer I den her træningslejr i Portugal, der venter i februar? Vi forventer selvfølgelig en del. Godt vejr, gode træninger med højt tempo, og vores form de kommer i top, så vi er klar til den 23. februar. Så det glæder vi os til. Hvordan bliver det at komme de store drenge på træningslejr, tror du? Det bliver sjovt. Det bliver nogenlunde det samme som her, bare et sted i Portugal. Så det skal nok blive rigtig fedt. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.